Et hvert ungt hjerte må slå hårdere og sjælen flamme op, når man som jeg, som vi, der er samlet her i dag, oplever, hvordan verden pludselig åbner nye muligheder for os. Sådan var det for mig den 21. marts 1848, da jeg 17 år gammel oplevede den gamle magt træde tilbage for de frihedens bølger, der strømmede ind over hele Europa. Det var en forventningsfuld tid. En herlig, opløftende tid, hvor dage havde årtiers betydning, og jeg måtte handle, være med. På denne dag, som vi alle ved, gik et folketog til kongen, og borgerrepræsentationens medlemmer overrakte en adresse, i det de udtalte ordene, driv os ikke til fortvivlelsens selvhjælp. Og takket være majestætens klogskab blev arbejdet med at indføre folkestyre i Danmark indledt straks derefter. I denne stemning var mit gamle liv mig ikke længere nok. Selv var jeg som barn mest overladt til mig selv uden regelmæssig skolegang. Jeg fandt da digte, eventyr og fortællinger om Danmark. Om mænd og kvinder, som havde handlet. De hjalp mig til at indse, at den, som øder tiden bort i tågede drømme, i stedet for at virke til held og velsignelse i denne skønne verden, ikke er værdig til at leve. Jeg drog hjemmefra og så mit kald i at uddanne børn og lære dem at skatte livets bedste glæder, at udvikle deres anlæg for det gode og det skønne. Jeg valgte selv at forsøge at skrive sådanne beretninger som de, der havde vagt min tanke. Da min roman Clara Rafael udkom som et forsvar for kvindernes emancipation, udspandt der sig en hel fejde med deltagelse af prominente personer, en skønt jeg blot havde fulgt den frihedsånd, der netop havde omskabt hele vores samfund. Enkelte støttede mig. Men med særlig taknemmelighed må jeg nævne pastor Grundtvig og hans hustru Marie, som under stormen har givet mig ly på denne smukke ej. Ikke nok med det. Pastor Grundtvig mener, at jeg fra denne talerstol bør henvende mig til eder alle her på denne store dag. Dagen, hvor vi fejrer sejren for fædrelandet og mindes vore døde i slaget ved Isted. Med Grundtvigs ord, Gud gav en herlig sejr. Den lange sommerdag fra morgengry til middag, det tordnede slag i slag. Men da i middagsstedet man så den gyldne sol, der vundet var guldsædet til Danmarks dronningstol. Vort elskede Danmark. Pastor Grundtvig skrev så smukt om den megen postyr, som mit skrift havde skabt, at det er som en bavne, der er tændt, og han håber, at den ikke slukker før dansken, og altså danne kvinden, har sejr vundet. Det er ikke alle sejre, der vindes på slagmarken. Det har vagt modstand, at jeg i dag skulle stå på talerstolen. En ugift kvinde er i dag, trods den vejen tale om frihed, ikke et fuldt myndigt menneske. Indtil den dag, hvor hun bliver gift, og hvor hun bliver underlagt sin ægtemand, er hun underlagt sin fader eller sine brødre. Men hvorfor dog? Frihed for Loke, såvel som for Thor, siger Grundtvig. Ja, og for Frigg, såvel som for Sif og Freja ved at tilføje. For er vi ikke alle skabt i Herrens, hvor Gud spillede mand som kvinde? Så hvorfor alt dette på styr? Hvorfor er det så vigtigt at begrænse en ung kvindes selvstændighed, at gå imod hendes drømme og forhindre hende i at tale? Jeg søgte at beskrive og belyse disse mine spørgsmål gennem Clara Rafael. Uden professor Heibergs uvurderlige støtte var min skrift måske aldrig blevet virkeliggjort.
Med sine indledende ord bidrog han til at vække offentlighedens interesse for en ung, ukendt kvindes første og spæde forsøg. Men i min taknemmelighed er jeg dog ikke sikker på, at han helt har forstået mig. Clara Rafael Will, har han skrevet til mig. Kvindekønnets emancipation. Ikke i den vulgære betydning, at kvinden skal fægte, svømme og ryge tobak. Heller ikke i den mindre vulgære, men næsten værre, at hun skal have sæde og stemme i kommuner og på rigsdagen og kunne aspirere til at blive minister. Men i den betydning, vi alle må indrømme, at hun skal have frihed til at realisere sit ideal. Og sådan tænkte jeg det også. Men så skriver han dog, at Clara slipper konsekvensens tråd i det, hun bestemmer det kvindelige ideal omtrent, som om det var det mandlige. Eller måske snarere holder på det på en så abstrakt almindelighed, at det forekommer, som om det falder sammen med sin modsætning. Til manden er i det hele taget et abstraktere væsen end kvinden. Men er det netop ikke at gøre den samme antagelse, som Clara i romanen finder hos en interessant herre fra egnen? Nemlig antagelsen, at kvinden er af et ringere stof end manden, og derfor udelukket fra alt åndeligt arbejde? Min fortællingsheltinde søger en løsning på sit dilemma. Hun ønsker at virke for det store fælles, hvorfor hun må forblive som jomfruen fra Orléans, netop en jomfru. Professor Heiberg anser dette som en fejl, i det jomfru Maria, altså moderen, er det for alle gyldige ideal, som enhver kvinde må stræbe efter. Mange andre har på linje med professor Heiberg tillagt Clara Rafael en mangel på kvindelighed og tillagt mig det ønske, at kvinder skulle blive som mænd. Det er en skøn Clara skriver, at hun ikke ønsker, at de skal deltage i alle herrenes rettigheder og forretninger. Nej, tusinde gange nej. Og skriver, at du skal aldrig opleve den dag, da du ser mig med pipen i munden, fordybet i lærte undersøgelser i det tilstøvede studerkammer. Det, jeg ønsker for kvinden, er, at hun skal have ret til at udvikle sig efter sin egen natur, sådan som Gud i et hvert menneske har ville udtrykke en guddommelig idé. Man har ville tillægge mit skrift betydning som en af de proklamationer, der i disse dage og fra alle hold udkommer så mange af. Man tillægger mig intentioner og indsigter, jeg ikke besidder. Havde jeg disse, ville jeg kunne udrette noget stort i verden, i stedet for at jeg som nu kun kan give et vink om og bidrage til håbet om en bedre tid og længslen derefter. Og dog, når man nu betænker, hvor i denne disput egentlig består, der får jeg den tanke, at den forestilling, som jeg selv indtil i dag har talt for, at kvinder ikke skal sidde i studerkammeret og ikke skal stile efter ansættelser og deltage i store debatter, så må jeg erkende, at det jo reelt er det, jeg gør. Jeg sidder i studerkammeret. Jeg deltager i debatter. Og jeg har en ansættelse, om end ikke stor. Når jeg således hidtil har sagt et, og dog gjort noget andet, skyldes det da, at den forestilling om kvinden som et ikke abstrakt tænkende væsen i modsætning til manden, også har taget plads i mit sind og fyldt den hele plads ud, så jeg ikke formåede at se mit eget liv, mit eget virke, sådan som det faktisk er. Mit eget liv. Min egen stræben efter selvstændighed, efter respekt for ikke alene det, der tillægges kvinden, nemlig sansen for det skønne og omsorgen, men også min stræben efter det, der hidtil har været nægtet kvinder, respekten for os som abstrakt tænkende, som hele mennesker.
Måske er mit virke, mit liv, hvor småt og ubetydeligt det end kan være, et tegn på den tid, der vil komme. Ja, måske der sågar kommer en dag, hvor, med Clara Raffels ord, hvor ånd ikke længere er fangen, fordommen ikke længere på vagt ved dens fængsel. En dag, hvor kvinden i fællesskab med manden som søskende, arm i arm vil sige, alle er vi lige for Herren. Vi må også være lige for loven, og må alle have en stemme i regeringen af vort fædreland.